Lili, hun er den professionelle vaske badekar her. Det er simpelthen med havesænke. Det er bare luksus. Det kan jeg vel godt have hjemme i mit badeværelse, det her kar. Og Karina, hun bruger også vaskehandsker. Gør du det hver gang, Karina? Nej, men hun bruger dem faktisk. Det er sådan lidt opmærket. Nogle hunde, hvis de er meget beskidtelige, så mega gode. Ja. Til at vaske dem ordentligt rene med. Ja. Ja, hun er altid meget beskidt omkring fødderne og også munden, Lille. Det er lidt i perioder. Hvis jeg husker at bruge dem, så er jeg ret god til at huske. Du har brugt dem, der fordi slidt, kan jeg se. Ja, jeg har brugt dem meget. Elastikken, den er ikke så meget slop. Kunne du ikke få råd til at købe en ny? Nej. Det koster 39 kroner. Ja. Hun står der så fint, hva'? Ja. Gør hun ikke? Ja, hun skal sådan på. Ja. Det er hun fået lov til derhjemme at stå på kanten. Ja, det får hun ikke lov til at udføre sig. Nej. Det har hun ikke nærmere til. Nej. Ja, vi skal nemlig kigge ud.